Den grønne omstilling kræver, at vi bliver uafhængige af fossile brændstoffer. Det kan vi gøre ved at producere og udnytte den grønne energi på en smartere måde, så vi har energi til de perioder, hvor solen ikke skinner og vinden ikke blæser. Det er nemlig afgørende for at nå regeringens mål om at reducere Danmarks udledning af CO2 med 70% frem mod 2030 og med 100% frem mod 2050. En del af løsningen er et såkaldt smart energisystem. Og hvad vil det så sige? Et smart energisystem er et system, hvor vi bruger digitalisering til at få vores elnet og vores fjernvarmenet, vores gasnet og vores transport til at spille bedre sammen. I et smart energisystem bliver strøm og varme fra f.eks. solceller, vindmøller og biomasse koblet sammen ved hjælp af digitalisering, der gør det muligt at tilpasse forbruget til den varierende produktion af energi. Det vil sige, at man kan styre energiforbruget automatisk for at undgå overbelastning, når efterspørgselen er størst. Det kan f.eks. være om morgenen, når mange skal have et varmt bad, eller om aftenen, når mange skal lave aftensmad. En anden mulighed er at udnytte overskudsvarmen fra virksomheders produktion ved at sende det tilbage i fjernvarmenettet til glæde for forbrugerne. På den måde går energien ikke tabt, men fortsætter videre i det smarte energisystem. Et eksempel er anvendelsen af overskudsvarme fra et lokalt supermarked, som det vi står i her. Der tager vi jo som standard varmen og flytter den fra madvarerne ud til gråspåne, populært sagt. I stedet har vi så arbejdet med at flytte varmen ud i fjernvarmenettet, hvor den kan gøre gavn. Og den varmemængde, der produceres ved de køleanlæg, man ser her i supermarkedet, svarer faktisk til det varmebehov, som ca. 35 rækkehuse har. Et smart energisystem bidrager altså til at optimere energiforbruget og ikke lade energien gå til spilde. Det er blandt andet noget af det, som man udvikler og tester i Energilab Nordhavn. Energilab Nordhavn er et levende laboratorium, hvor DTU sammen med private og offentlige partnere har arbejdet de seneste 6 år med at udvikle nye energiteknologier og algoritmer til at styre det energisystemet, sådan så det bliver smartere og mere sammenhængende. For eksempel kan algoritmer udskyde ladning af elbiler til tidspunkter, hvor det generelle energibehov er lavere, eksempelvis om natten. Eller slukke for varmen der, hvor den kan undværes i kortere perioder, for i stedet at bruge energien andre steder. Nye energiteknologier kan også hjælpe til at holde systemet stabilt, når der er uforudsete udsving i produktionen af energi, blandt andet ved at lagre energien til senere brug. Et godt eksempel på nogle lavt hængende frugter, vi har, er, at vi kan koble driften af en varmepumpe med et batteri, som kan stabilisere elnettet, i det varmepumpen ikke kan reguleres særlig hurtigt. Det kan fx ske, når der går en sky for solen, og den vedvarende energi reduceres relativt pludseligt, og dermed vil sådan en løsning til sammen kunne reducere vores behov for fossile brændsler til vores varmesystem. I stor skala kan et sammenhængende energisystem altså både reducere vores energiforbrug og udledning af CO2. Men det kræver både flere grønne energikilder, nye energiteknologier og fortsat udvikling af digitale løsninger, som dem, der testes i Nordhavn, så systemerne kan tale sammen bedst muligt. Det og meget andet bliver der forsket i på DTU. Et smart og sammenhængende energisystem er nemlig afgørende for, at vi billigt og effektivt kan nå målene i Danmarks klimaaftale.